Vi har haft om fremtidens elektronik, og vi har lige tænkt os hver især at forklare om én ting. Så jeg starter ud, og jeg har blandt andet haft om Oculus Rift. Yes. Og hvad er det? Det er en virtual reality headset, som du tager på som et par briller, som sådan store briller. Og så, når du så spiller, så ligner det, at du er i spillet. Så for eksempel, hvis du spiller et skydespil, så løber du rundt som ham med geværet, og så løber du rundt. Når du kigger til siden, så kigger skærmen med dig. Det fungerer sådan, så den der skærm, der sidder ud foran dine øjne, den er, det er sådan en lille skærm indeni. Så tager du den på her. Så sidder der 2 linser, hvor de sidder så lige her, når du tager den på. Hvilket gør, at du ser det, ligesom hvis du så virkeligheden. Nu vil... Men Thor, hvad er det negative? Holy shit. Hvad laver du? Jeg skal ikke forklare det på den måde. Jo, du skal jo stadig... Hvorfor er den dårlig, jo? Ja, okay, super. Den er dårlig. Ellers er der jo ingen grund til, at de køber... Den er dårlig, fordi... Jeg tror nu, er nødt til at stoppe. Nej, du må ikke stoppe! Du stopper den. Nej! Stop den, Gridi! Nej. Stop, Anders! Anders, jeg skal nok forklare videre. Vi slipper den bare ud. Det kan vi jo ikke. Jo. Nej, vi kan ikke bare det. Til. Thor, kom. Okay. Om Det dårlige ved den, det er kun en Thor. beta-version. Den koster 3.500 kroner. Og det dårlige ved den, der hvis du har den på for lang tid, så gør det ondt i dine øjne. Gridi, stop den. Så gør det ondt i dine Gridi, øjne. stop den nu. Jeg ved ikke. Jo, kom nu. Lad være, Gridi. Lad være. Stop den. Det er det, jeg mener om The Walking Dead, det her. Kom. Og så... Du har et valg. Nej! Gridi!